Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA, og velkommen tilbage til episode 5 af Kongerne af Premier League. Og som I kan se, så fortsætter jeg bare direkte, hvor vi slap sidst. Vi skal altså ind i en kamp mod Watford her. Vi vandt den første kamp mod West Ham 1-0. Rigtig, rigtig, rigtig fin start på det hele. Der var også nogle af jer, der kom med lidt forslag til spillere, vi kunne hente osv. Jeg tænker, jeg vil faktisk gerne have lige en, måske lige en sidste sådan opgradering til holdet, og jeg tænker altså, at det kan være en forsvarsspiller. Den forsvarsspiller skal være, er jeg ikke 100% sikker på endnu, så jeg vil lige tænke lidt over det i hvert fald. Men indtil da tænker jeg altså bare, at vi hopper direkte ind i første kamp i den her episode her, som sagt, mod Watford, og vores holdopstilling ser næsten ligesom, altså næsten ud som den plejer egentlig. Courtois på mål, at spille Kurs og Cahill, der vil løse Ørlovsen i forsvaret selvfølgelig. Kante på den defensive midt, og så Nainggolan Thiago ved siden af ham. Så har vi opbarmering og Hazard op foran, men en lille ændring i forhold til sidste kamp er altså, at vi nu har Martial op med op foran i stedet for Inaki Williams. Så ja, lad os se, hvordan det fungerer. Lad os egentlig bare komme i gang med kampen. Hold da kæft, de her ligger godt ud fra start Watford. Wow, allerede efter 2 minutter får de en afslutning afsted, men fint hold af Courtois. Det er vigtigt vundet det der, og så kan jeg ikke rigtig få den. Okay, og Aubameyang lidt heldigt får faktisk taklet bolden der. Og han er meget hurtigere end Kabul. Sætter Kabul fuldstændig af. Og Aubameyang, en mod en mål, man kan ikke rigtig få afslutningen sendt afsted. Dammit. Og så bliver der flot af. For første alder, wow, nok en af de kedeligste første alder, jeg nogensinde vil komme til at spille overhovedet. Der har ikke været noget som helst. Ingenting. Intet. Hold da kæft. Men okay. Fair nok altså. Vi går og kigger på holdopstillingen her. Der er i hvert fald en ting, jeg ved, jeg skal ændre. Hold kæft, hvor har Martial været røv eller i den her kamp. Jeg sætter Wilson i stedet for at bytte rundt på de to derop. Måske, jeg ved ikke rigtig, hvad vi kunne gøre her. Ellers. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere offensiv midtbane. Måske vi rent faktisk ændrer formationen her til ja, en 4-1-2 måske. Hvis vi gør det sådan. Så der er Hazard ude på kanten der. Williams der. Tager Kante hernede. Så tænker jeg, at vi måske tager Adebayor op foran. Vi gør måske. Vi kunne også faktisk prøve med Martial op på angrebspladsen. Det kunne vi faktisk godt. Og så tager vi... skal vi tage Nainggolan eller Thiago? Jeg tror, vi tager en Thiago. Godt det der, Martial. Det er ikke det, jeg ville, men okay. Det virkede åbenbart. Op om Young. Finder Hazard. Kan vi få bolden ind over? Det kan vi faktisk godt. Ikke godt nok. Godt Kante. Finder Martial. Martial med afslutningen. Og Martial, det gav pote. Og lad ham være ind og sætte ham op i angrebet i stedet for. Gør det til, når han har spillet en forfærdelig første halvleg. Sæt ham op i angrebet, og så viser han altså, hvad han kan for os. Først og fremmest utrolig godt vundet af Kante. Det er han lige på kanten af feltet. Martial, det er rigtig godt træk det der. Og den der, ja, må man kan ikke gøre noget. 1-0 til os. Vigtigt, vigtigt mål, vi får der. Det er godt takket det der. Så er det Williams. Thiago med bolden her. Det bliver ind i banen engang. Prøv en skud ud fra. Ah, okay. Det er godt lavet det der. Holebas. Han har faktisk givet os mange problemer på venstre kanten. Det er et godt indlæg også. Oh my god, den der, den troede jeg virkelig, spilleren havde styr på, men okay, går ikke engang op i duellen, Niang med et virkelig godt hovedstød, og også virkelig godt taget af Courtois. Indlægget igen der, come on, og igen, hvad laver vores spillere? Der er ingen af dem, der kommer op til duellerne, igen er det en mand inde på stregen, der skal redde den, det er eddermame utroligt. Men okay, fair nok, 3 sådan meget unødvendige chancer, vi giver til Watford der, men sådan er det. Lav lige de sidste udskiftninger her. Vi har stadigvæk 2 tilbage. Jeg ved i hvert fald, at Martin skal ind i stedet for Kante, fordi Kante er så træt. Og vi har brug for en, der lige kan tage det sidste. Og så kan vi også tage... skal vi ikke tage Zuma ind i stedet for Kale også? Kale er også rimelig træt. Jeg tror, vi laver de her 2 sidste defensive indskiftninger og håber, at vi kan køre den her 1-0 hjem. Så er det sidste chance til Watford her. Frispark i det 90-70 minut. Vi har haft problemer med det her indlæg her. Lad os håbe, vi kan få styr på den i den her omgang. Og igen... jeg ved ikke, hvordan de konstant vinder de hovedstøvler der, og Jonas Bakke, det her, det kan blive så farligt. Det kan blive så farligt, det her. Og endnu en gang,
kommer de op til den der. Jeg tror dog, det bliver det sidste. Hold nu kæft. Sorry to say, men fuck, hvor det faktisk pisser mig af. At de sidste, de har sådan 5 afslutninger på mål eller sådan noget i de sidste 10 minutter, 12 minutter i kampen. Alene på indlæg. Hvordan kan det lade sig gøre? Det vil jeg eddermame gerne vide, men fair nok, vi vinder altså et den her. Jeg må sige, jeg synes det er fortjent. Stadigvæk. De sidste chancer, de har der, meget, meget dumt. Vi giver det væk, men jeg synes, vi var i kontrol i det meste af kampen. Først halvleg skete der ikke så meget, men i anden halvleg synes jeg ligesom, vi viste lidt flere tænder. Kom til lidt flere afslutninger osv. I hvert fald, 1-0 til os. Rigtig fint sejr, men det der med, at de vinder, er det der hovedstil der. Hold kæft, mand. Det skal vi eddermame have arbejdet på, men sådan er det. Fair nok. Vinder 1-0. 3 point er 3 point. Well, fair nok. Vi skal altså ud og have kigget på, som sagt, det her jeg nævnte med en ikke, måske ikke en ny CB, men det er i hvert fald bare en ekstra CB til vores hold. Jeg har lige været inde på footet og kigge på nogle forskellige spillere, man eventuelt kunne tage. Den første, det er altså meget, hvad kan man sige, obvious, åbenlyst, det rum, Boateng. Han er sikkert pissedyr, men jeg tænker, why not? Lige så godt give det et skud. Han er en fantastisk centerbacker. Hvis vi havde ham på holdet, så tror jeg næsten, vi ville være uovervindelige. Ellers har vi, hvis vi skal ned i nogle lidt mindre sådan ratings end lige noget sådan, I ved, det største af det største, så tænker jeg, at en anden vi kunne kigge på, det er sådan en som Manolas her, for eksempel, sender også lige et et forhørsel, altså jeg ved ikke, hvad man kalder det, altså ved til ham. En anden jeg har, som jeg også tror egentlig faktisk kan få okay billigt, jeg tror der kan have så mange så lang tid tilbage sin kontrakt i Southampton, til er altså Virgil van Dijk der fra Southampton. For hør om ham også, og den sidste jeg har været inde og kigge på, ja, der er selvfølgelig mange flere vi kunne høre, men jeg tænker sådan nogen der sådan vil være okay at kigge på. Og den sidste jeg vil kigge på her, det er altså Koulibaly. Nu hvor vi i sidste episode hentede Nainggolan, en spiller som Chelsea ikke var i stand til at signe i virkeligheden. Det samme kan man sige om Koulibaly her, en spiller vi heller ikke var i stand til at signe i virkeligheden. Vi kan altså prøve at få høre om her, måske se om vi kan signe ham i karrieren her i hvert fald. Det er de 4 jeg tænker jeg vil kigge på til at starte med i hvert fald. Lad os se, hvad det bliver til i hvert fald. Den næste kamp, vi skal ind i, det er altså Morecambe City her. Måske har vi allerede fået nogle svar på vores forhørsler her. Det har vi fra Boateng. Okay, der er ikke noget beløb, der vil få dem til at kunne sælge ham. Okay. Det er også rimelig mange penge. Jeg tænker, vi lige skal prøve. Måske lige en gang, hvis vi lige ændrer på vores transferbudget meget, meget, meget hurtigt her. Jeg tror heller ikke, at det er sådan 100%. At vi får ham. Jeg tror, der er større chance for, at vi får, der er meget større chance for, at vi får en af de andre i hvert fald. Hvor fanden er det andet? Det her, det er herinde. Sådan der. Budget. Lad os lige tage, wow, vi er eddermed med meget lønbudget. Lad os egentlig bare tage det hele ned, så vi kan byde lidt mere på Jerome Boateng. Lad os tage den. Sådan der. Lad os prøve at fyre et bud afsted på ham i hvert fald. Jeg tænker også bare sådan, hvis vi skal op og give sådan over 50 minutter for ham, så tror jeg alligevel, jeg springer over. Men vi kan i hvert fald starte med at sæt det på 50 millioner. Og så ser vi, hvad de siger til det. Men okay, som sagt, vi skal altså ind i den her, jeg tror det er EHL, kom, jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder. EFL kom, eller sådan noget, hedder noget nylig år. Vi kender den som, normalt som Capital One, eller bare League Cup'en, eller Mickey Mouse Cup'en selvfølgelig. Det siger man altid, hvis ens hadehold vinder turneringen, så kalder man den Mickey Mouse Cup'en, men ja. Anyways, vi kan se vores holdopstilling her, og ja, det er vel næsten så reserve, som det overhovedet kan blive. Vi har Terry, Sumar, Moses og Aiken i forsvaret. Alle 4 spillere er spillere, der ikke starter normalt. Begovic på mål selvfølgelig også. Nainggolan, Matic, Chalobah på midtbanen. Den eneste, der rigtig starter end dem, det er faktisk Nainggolan. Og så har vi Williams, Musonda og Batshuayi op foran. Vi har også lidt ekstra sådan yngre spillere på bænken. For eksempel, vi har en eller anden 17-årig centerback. Vi har en eller anden 19-årig offensiv midtbane også, som vi egentlig bare kan sætte ind, hvis det er eventuelt give dem noget spilletid. Det skal så også sige, at vi spiller på verdensklasse, det er stadig svært, og holdopstillingen er overhovedet ikke god på nogen som helst måde, så jeg er faktisk ikke blevet overrasket, hvis vi gik hen og faktisk tabte den her kamp her. Men hvis vi rent faktisk taber den her kamp her, så kunne jeg egentlig ikke være med ligeglad. Skal vi ikke lige bare komme direkte i gang? Så er der allerede Morecambe her. Allerede efter 7 minutter, rigtig fin afslutning, men faktisk også fornuftigt taget af Begovic. Det er godt lavet af Morecambe, det der. Hold da kæft, mand. Altså, jeg troede ikke. Jeg ved godt, jeg sagde, at I skulle forvente noget som helst, men jeg troede selv ikke, at jeg skulle sige det her. Hold kæft, vi er presset.
Og så bliver der flyttet til her. Ja, hold kæft, mand. Wow. Jeg sidder virkelig, og jeg er så tæt på bare at gabe helt vildt. Hold da, skal vi lige se de der possession stats? Yep, 65%. I shit you not. Jeg kunne sagtens vise jer hele kampen, hvis det er. Men jeg tror, I vil falde i søvn til videoen. Det eneste, der sker i kampen, det er Morkem, der spiller den rundt hele tiden, frem og tilbage på midten af banen, lige ned i forsvaret. Jeg lægger lidt pres på, så kører de måske lige et enkelt hurtigt kontra, lige for en afslutning af sted, som de blandt andet har gjort to gange. Ellers, der sker intet. Og lige snart, jeg får bolden. Jeg kan ikke aflevere til nogen som helst, jeg bliver bare lukket ned med det samme. Jeg spiller, først og fremmest sige for mig selv, jeg spiller af helvede til, men vi bliver direkte udspillet af Morkem. Det er sindssygt. Men fair nok, vi... Jeg ved ikke, om vi skal have en anden udskiftning eller sådan noget, fordi det kan ikke gå det her. Det kan simpelthen ikke gå. Og så måske vi skal have en ny holdopstilling også til den. Lad os prøve den her 4-1-2-1-2 igen. Altså, vi vandt med den før, da vi skiftede til den i halvlejen. Batshuayi er ikke rigtig god nok til at skabe noget på egen hånd. Jeg tænker, at vi smider Aubameyang op foran sammen med ham. Sætter Musonda derude. Han skal have lov til at blive inde endnu i hvert fald. Han har ikke rigtig haft muligheden for at vise noget. Smider Matic hernede. Offensiv midt. Jeg tror, vi holder os til Nainggolan. Og så har vi stadig... Vi har faktisk alle udskiftninger intakt endnu. Eller hvad? Nej, vi har skiftet Chalobah ud. Det er faktisk det eneste. Ellers så har vi alle udskiftninger tilbage nu. Så det er faktisk fint. Lad os håbe på en lidt bedre anden halvleg. Lad os sige det sådan. Så er de igennem igen. More camp. Vi kan slet ikke få taktet spillet. Okay, nej. Eps, L2 er slet ikke OP i det her spil her. Overhovedet ikke. Det er godt spillet mod sådan der. Så skal den altså også være der. Ja tak. Vores første afslutning i kampen. Det er pisse ufortjent. Fordi Morkamp har spillet langt bedre end os. Men I'll take it. Det der, den aflevering af Nainggolan lige i dybden er så fantastisk spillet, og Musonda viser altså også, at han sagtens kan afgøre tingene, når han får chancen. Lækkert mål 1-0 til os. Det er faktisk godt lavet. Så er det Nainggolan. Får bolden igen. Dribler udenom spilleren. For afslutning af sted, Nainggolan. Hold da kæft, han er lige pludselig begyndt at vise lidt tænder her. Det er ikke dårligt. Well, godt. 10 minutter tilbage i kampen. Jeg ved egentlig ikke, om hvis de udligner, når vi så går i forlængelsesspilletid. Det gør vi sikkert, men i hvert fald minimum 10 minutter tilbage i kampen. Jeg håber, vi kører den her hjem i hvert fald. Lad os sige det sådan. Har to udskiftninger tilbage, og jeg tænker egentlig bare, at det er meget åbenlyst, hvem vi skifter ind. De to unge spillere, vi har med, som jeg også snakkede om her. Først Sudic der. Så tager vi ind i stedet for Terry. Og så tager vi Mount ind i stedet for Nainggolan, som faktisk har spillet en rigtig fin kamp her i anden halvleg. Lad os gøre det sammen. Batshuayi her i dybden. Er lidt træt. Men okay, formår faktisk at komme ud af spilleren. Der er rigtig fin roulette, han også lige laver. Batshuayi skyder vel bare. Kom igen. Kom igen, son. Og så bliver der altså fløjtet af der. 1-0. Endnu en gang. Vi har spillet tre kampe, siden at Premier League-sæsonen startede. Vi har vundet alle 3-1-0. Altså, du kan ikke komme og fortælle os, at vi ikke er consistent, okay? Men det skal så også siges, vi fortjente ingenting for den kamp der. Hold kæft, vi spillede helvede til, men I'll take it. Jeg synes, i anden halvleg kom vi så, altså der kom vi godt igen, der viste vi os, at okay, vi er her alligevel for ligesom at vinde den kamp her. Så jeg synes, baseret på anden halvleg var det fortjent, men baseret på kampen som helhed, og så skal vi måske være lidt glade for, at vi alligevel kom videre her, fordi det var ikke prangende spil. Men okay, inden jeg runder episoden af, så kan vi selvfølgelig lige tage et kig på de, centerbacks, som jeg kiggede på her. Vi kigger altså først og fremmest, de siger 95,5 millioner for Boateng. Jeg ved godt, at vi godt kan give det mindre end det, men nej tak. Men nu er der 57 millioner, rimelig mange penge. 39,5 for Van Dijk, også bare sindssygt mange penge. 46 for Koulibaly, så okay. Vi fyrer i hvert fald bud afsted på alle tre, men det bliver ikke i nærheden af så meget, de vil have for dem. Vi starter med 35 på, men nu lad os se, hvad de siger til 37. Det er fuldstændig vanvittigt. Van Dijk 39,5 millioner, også bare sindssygt. Men okay, lad os sige 25,5 for ham. Lyder det okay? Og så har vi også Koulibaly, de siger 46 millioner. Lad os prøve 35. Så er der jo blandt andet også den talentspejler, vi sendte ud i sidste episode her. Han er vendt tilbage efter lidt spillere, han har kigget på her. Jeg kan faktisk ikke huske,
hvad det var, hans, hvad det var, det var nemlig fordi, vi skulle, jeg tror, det var en midtbane, ung midtbanespiller, vi skulle signe eller noget i den stil. I hvert fald se, at han er vendt tilbage med nogle spillere her. Vi kan se potentialet på de fleste, er ikke særlig højt, bortset fra ham her, der har 75-94. Men det er også lidt tidligere sådan ligesom bedømme det, fordi der kommer flere rapporter senere hen, hvor det er lidt mere accurate. Så vi lader dem egentlig bare lige stå indtil videre, og så tager vi den til den tid, når han ligesom vender tilbage med endnu mere. Vi kan se Koulibaly, 46 millioner City for ham. 40 millioner, sidste bud, hvis jeg siger nej tak, ærgerligt. Hvem har vi ellers? Southampton, 39,5 millioner. Vi prøver 30. Hvis jeg siger nej til det, ærgerligt. Og sidst men ikke mindst, faktisk lidt gode nyheder her. Roma har accepteret vores bud på Manolas for 35 millioner. Som egentlig er overraskende, at de gjorde det, fordi de er 22 millioner mindre, end hvad de sagde, de ville have for ham. Men okay, fair nok. Det siger jeg ikke nej tak til. Så lad os se, hvad han siger til det. 3 år. Jeps. Rent på bonus. Og så 130.000 i løn giver vi ham selvfølgelig der. Og selvfølgelig også stjernespiller. Vi sender ham afsted og ser, hvad han siger til det. Ellers udover det, så var det faktisk det for den her episode af Kongerne af Premier League. I næste kamp har vi Burnley og... Transfervinduet er også så snart ved at være slut. Vi er 2 ud af 2 vundet indtil videre i Premier League, og vi er også videre i EFL-koppen, tror jeg fandt ud af, det var, at det hed. Så det tegner selvfølgelig okay, ikke de mest prangende resultater, men altså in the end, 3 point er 3 point, og det er også det, der gælder. Men ja, mere om de signings, jeg måske er ved at få på, hvad hedder det, på centerback-pladsen, kommer der selvfølgelig mere om i næste episode. Men indtil videre, som sagt, så var det altså det. For den her episode. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang tusind mange tak, fordi er det som alle sammen. Og vi ses!